Jeg hedder Line, og jeg er medstifter og ejer af Kvindeværket, og vi bruger Goodiepack. Senest vi brugte Goodiepack, der havde vi et arrangement for næsten 300 deltagere, og det har været et rigtig nemt redskab at bruge. Det Goodiepack ligesom kunne for eventen, det var at kæde før, under, efter hele kunderejsen. Det kan bare kæde rigtig godt sammen. Før arrangementet kunne deltagerne bruge Goodiepack til at gå ind og linke op med hinanden. Man kunne gå ind og se, hvem er de øvrige, der kommer, og så kunne man egentlig selv gå ind og redigere i det. Så der var jo egentlig sådan et online netværksværktøj, og det er jo et rigtig godt redskab, når vi har med et netværksarrangement at gøre. Jeg fik rigtig mange positive tilkendegivelser på aftenen omkring, hvor fedt det havde været, fordi deltagerne havde været klædt på forinden omkring praktisk information, menuen, selve programmet, og efterfølgende, der kunne de jo gå ind meget intuitivt og bruge de her rabatkoder fra vores samarbejdspartnere. Det, der har været særligt fedt ved at bruge Goodiepack, det var de evalueringer, vi sendte ud efterfølgende, som har været et rigtig fedt redskab til at høre fra vores deltagende. Jeg synes, Goodiepack har været overraskende nemt at bruge. Alle funktionerne er enormt intuitive. Helt op til eventens start har det været nemt for mig at gå ind og rette i alle funktionerne. Jeg har simpelthen været så glad for at bruge Goodiepack, at jeg kan ikke se, hvordan jeg kan lave events uden i fremtiden.